Mennesker, der er syge, sanser og mærker på en helt anden måde, end når man er rask. Der bliver simpelthen åbnet for nogle kanaler, så derfor er syge mennesker meget mere påvirkelige og meget mere åbne over for det udtryk, der kan ligge i kunsten. Jeg har også spurgt mig selv om, hvordan ser en smerte ud, hvis man skulle forestille sig, at den, hvis man har smerte, hvad vil det så være for et billede, man ikke kunne holde ud at se på? Så på den måde har jeg renset ud i alt det, der kunne være tvivl om, så at jeg kun får de ting med, som jeg tror på, kan være opløftende og som kan virke befordrende for et sygdomsforløb. Det kan være, vi skal tage sådan i hver vores side her, for at få den lidt lige her. Fordi den har det med, at den ikke folder sig helt ud. Vi har sådan set meget frie tøjler til at foreslå, hvad man synes, der skulle til for at lave en samlet kunstnerisk udtryk. Jeg tænker, at vi kun tager akrylpladerne i dag. Fordi det er jo bare den der orange, vi skal have fat i. Jeg havde den idé, at jeg godt ville arbejde med de greb, som arkitekturen byder på. Så jeg vil gerne både have betonsøjlerne med fra udefra og også fra hovedindgangen. Hvis dit barn er syg, så tager du det op, og du stryger det over håret, du lægger et tæppe hen over det, du tager dig af det, du drager omsorg for det. Og hvis jeg kunne finde nogle billedkunstneriske elementer eller nogle symbolikker, der kunne tyde på det, så vil jeg gerne bruge det. Så derfor har jeg valgt tæppet, altså det at arbejde med tæppet som en slags symbolik. Ruth har arbejdet meget med det her med at skabe tryghed, lave et værk, der illuderer et tæppe, der kan omkranse de patienter og pårørende, der er her, som alle sammen er i en sårbar situation. Og det var noget af det, som Kunstudvalget på Hvidovre Hospital faldt for. Den fine historie, som knytter sig til værket. Og derfor er det så også blevet besluttet, at værket bliver ført over i det nye byggeri også, med endnu et værk i et centerområde. Så Ruth i alt har 5 store værker på Hvidovre Hospital. Jeg synes jo, det er rigtig godt, at man på så tidligt tidspunkt tager kunstneren med ind i forløbet, og sådan at man har mulighed netop for at integrere kunsten i selve byggeriet, i selve arkitekturen også, så man får det her gesamtkunstværk. Og samarbejdet med Smithammer og Lassen går jo netop ud på at lave en facade, hvor også min strøg bliver brugt. Og det vil man jo så gøre ved at lave det i som et relief i fiberbetonen. Jeg skal have lavet en orange. På Hvidovre er det et farve wayfinding system hedder det, hvor de altså for at folk kan finde lidt rundt, ligesom markere forskellige afdelinger med en bestemt farve. De havde nemlig problemer med, at folk ikke kunne finde rundt på hospitalet, så derfor vil de gerne have, at kunsten også hjælper lidt med til det. Altså nogle gange, så synes jeg, at den bliver for gul, og andre gange, så bliver den bare for orange. Ja. Det skifter sådan hele tiden. Ja. Den er jo altså meget gul i det. Jeg spørger, hvor hvad man skal blande i den. Det her, det var den der. Mm-hmm. Og så kommer den der. Nej, der er noget fuldsat. Der er mange orange, hva'? Det er fantastisk. Ja, det er super rigtig godt. Ja. Ja.
Du kan nok se, det er jo ikke lige meget, hvad for en man bruger der. Orange er jo mange ting. Så det har virkelig krævet meget, mange prøver og mange farveblandinger. Og jeg har haft prøver med ude på hospitalet og se, hvad er det for en orange, jeg synes passer ind, og jeg synes kan give noget fra sig, og som jeg også synes er kontemporær, fordi jeg synes jo også, altså, at der skal være noget i udsmykning, der viser, at vi er altså i 2017, og hvad for en farvefornemmelse er det? Jeg har lavet nogen for ligesom at have lidt flere udgaver af den samme. Ja. Så jeg har jo en masse orange farver med ud på hospitalet, og det var meget, meget slående, synes jeg, at der var i hvert fald nogen, der ikke duede. Den her, for eksempel. Den sorterer jeg fra, ret mand. Ja, det kan jeg godt forstå. Ikke? Ja. Det kan du godt forstå, den ikke? Den er da alt for tung, ikke? Det er lidt svært, der ingen hvid væg er. Men til sidst så fandt jeg så ud af, at jeg måtte have en appelsin med hen på værkstedet, og så ligesom finde ud af, det måtte være den optimale orange. Hvis vi skulle have nogle gode C-vitaminer ude på Hvidovre, så måtte det også være den her orange farve fra appelsinen. Så det var på den måde, den orange blev valgt. Den her vil vi godt se igen, ikke? Jeg har tænkt rigtig meget over, hvad det er, der så skulle være på hospitalet. Altså, de er faktisk ens, de to her. Så jeg har i mit forslag lagt meget stor vægt på, at det skal være nogle farver, som er opløftende og glædesfyldte. Skal også dog. At det skal være nogle former, det skal ikke være nogle figurationer af nogen art. Det skal være sådan ret faste former. Der må ikke være sådan for mange organiske former, fordi de organiske former kan ligesom minde os om, hvad der foregår inde i kroppen, og hvordan det ser ud. Hvad er det? Ja, den der vil jeg gerne prøve. Måske den her. Så der kommer fint lys ind her. Du kan se, at den er mere orange, ikke? Den er jo meget mere derovre. Når man er indlagt på et hospital, så er man jo i en utrolig sårbar situation. Og derfor så har kunsten også en utrolig vigtig rolle at spille på netop sådan et sted. Hvor man via kunsten kan få lov til at gå på en lille rejse. Kan få lov til at tænke på noget andet. Blive stimuleret på anden vis. Og derfor er det så vigtigt, at den kunst, der er på hospitalerne, også signalerer det rigtige. At man netop signalerer noget livsglæde, noget at kæmpe for, og at man giver patienten den pause, som patienten kan have brug for. Hvad hedder den der? Indiceskælp. Jeg synes, den er flot, når den bliver trukket ud der. Ja. Indian yellow, ja. Godt. Yellow. Ja. Skal vi så tage nogen med ned? Jeg valgte så, at jeg ikke bare ville holde mig decideret til den orange farve, men også ligesom kom ind med nogle komplementære farver, så jeg fik et nuanceret farveudtryk. Så skal vi have fundet den lyserøde. Det bliver spændende, ja. De to her er jo meget forskellige. Ja. Ikke? Jo. Den er lys, den er meget, ikke? Og den er... Lys, og den har fået lidt mere. Ja. Så det skal ligesom afgøres, hvad vi kan lide. Kunst kan noget andet end at lægge en blå farve på gulvet, eller lægge en blå farve på væggen. Den her er lidt lysere, faktisk. Den er faktisk lidt lysere, kan du se. Den bliver meget mørkere der, så den er på en måde lidt bedre. Så kan den formidle stedet på en helt anden måde, fordi der bliver simpelthen knyttet nogle flere sanser på i kunstoplevelsen. Der bliver flyttet nogle flere associationer på,
og nogle flere billeder, nogle flere tanker omkring, hvor man er henne. Sådan. Sådan. Altså, jo, jeg er ikke i tvivl om den blå. Så tror jeg også, at man bedre kan finde rundt, når man har den der oplevelse med det. Med det sidste gang, jeg var og besøgte ham, der var det hen ved det der flotte blå væg der. Og det tror jeg har en betydning for stedsligheden og for at finde vej rundt og for at føle sig en lille smule hjemme på et hospital. Jeg synes, det er virkelig fint med den her orange komposition, at den har sådan nogle ret meget, meget mørke farver med op mod den der sådan helt lysende orange, som er det største felt i værket. Men det er bare en virkelig smuk kontrast, synes jeg. Det kan sagtens tåle de her sådan virkelig mørke farver. Rutte også har lagt ind i det, sådan der er den mørk blå og en mørk grå, og så denne her aubergine. Jeg er i gang med en primrose her. Primrose er en rigtig, rigtig skøn gul farve, som jeg faktisk har. Jeg elsker den der primrose gul. Den er sådan lidt en lille smule kold i det, men rigtig, rigtig dejlig. Og så skal man sådan have sådan, det er lidt ligesom at lave mad. Man skal have sådan lidt en fornemmelse af, hvor tynd skal den være, hvor tyk skal den være. Det er også det, der gør, hvor pastos den virker på pladen. Jeg maler på akrylplader, og jeg maler på spejldibonplader, jeg maler på træplader, og den kombination, noget bliver lidt mat, noget bliver lidt mere blankt, noget bliver lidt mere spejlende, noget bliver lidt mere. Ja, det får forskellige materialitet. Det synes jeg var rigtig vigtigt at få ind på et hospital, fordi der er så mange malede overflader, der er så mange glasoverflader, der er så mange andre ting. Så at virkelig få den der stoflige, kunstneriske finbearbejdning ind, og få detaljerne med ind, det var vigtigt. Jeg har jo gennem en årrække arbejdet meget med penselstrøget. Min intention med det er jo, at jeg gerne vil formidle et menneskeligt nærvær gennem processen. Og det vil sige, at jeg lægger en plade på gulvet, og så tager jeg lang kust og med noget maling på. Så kører malingen igennem med lange, koncentrerede strøg. Jeg forsøger simpelthen at gøre det så perfekt som muligt, men der kommer jo altid en lille slinger i valsen, så derfor så kommer der altid en lille klat eller en lille ujævnhed eller en lille svingning. Så er min idé, at det er et lille stykke krops, menneskeligt nærvær, der er på den her plade. Det er et lille stykke tid, der er på den her plade. Og det er mit håb, at det kan mærkes, at det bliver formidlet i det der strøg og i den der pastose overflade, som jo kommer frem, fordi malingen jo er tyk og lægger sig i de der strøg, de der, som penselstrøget nu har. Du vidste det. Det er jo det værste af alt det her. Det er rengøring, ikke? Altså, fordi en børste kan jeg bruge ret kort tid, så skal den skylles, ikke? Det endelige værk kan jeg jo ikke se, før det kommer op og hænge. Jeg har ligesom bare malet formaterne, og så skal vi jo op på et stillads og hænge det op. Så jeg har ikke mulighed for at se det, før det hænger der. Så derfor for ligesom at kunne sove om natten, så bliver jeg nødt til at lave sådan en mock-up her, der ligesom fortæller, hvor vi skal gå hen ad. Fordi her kan man se alle de indbyrdes forhold og alle de indbyrdes farvesammenstød. Så det giver sådan et ret godt billede af, hvordan det kommer til at se ud.
Allan er ekspert i, hvor man skal bore hullerne, så de er mindst synlige. Sådan et sted er det jo, er det jo let at, at sætte en ny klat ind over. Den her... Wow! Sådan. Nå ja, det er dig, der skal styre, ja. I sådan en stor opgave her har vi jo lavet en masse forarbejde til og en masse studier til. Så vi har hele tiden styr på, hvor langt vi er kommet i den proces. Altså her er jo formaterne tegnet ind, og her har vi skrevet op nøjagtigt, hvordan malingen er blandet. Hvis der er en, der skulle få en ridse eller noget. Så her har vi alle benævnelserne, og hvor langt vi er nået, så det er jo, vi har krydset af. Og her har vi alle skære listerne på lige nøjagtigt, hvor store de her plexiglasplader skal være, og dibåndpladerne og træpladerne. Altså vi har beregnet 5 mm mellemrum mellem alle plader. Så det bliver nødt til at være præcist. EQ2 og EQ2B. Den skal også være lodret. Ja, så det er nok den sidste bunke der, så. Altså feltet, vi skal arbejde med, er jo hele det her lysegule felt, der ligger her aller bagerst og aller nederst. Så skal den her jo være. Den skal være sådan der, ikke? Om det er den, der skal være på sig selv, det tror jeg, det er. Nu skal vi op og retouchere. Så bestiger vi bjerget her. Ja, sådan, og så skal vi have en våd klud. Ja, man ønsker jo bare, at kunstværket sådan ligesom kan flyve på plads, og så uden noget som helst, men det skal jo holdes fast på en eller anden måde. Så der kommer jo de der skruehuller, som jeg så forsøger at dække til nu. I Region Hovedstaden er der en overordnet plan for, at man, når man giver penge til store byggerier, også sætter nogle penge af til kunst. Og det gør man, fordi man gerne vil have, stedet skal være imødekommende og venligt, og være en andet end bare en hospitalsoplevelse, men også en helhedsoplevelse at komme på et hospital, så man netop føler sig godt tilpas i en situation, der ellers godt kunne være lidt vanskelig. Lidt tilbage igen, så. Yes. Man har tit sit fokus nogle andre alvorlige steder, når man er på et hospital, men lige præcis derfor synes jeg, det er super vigtigt, at der er noget kunst, der kan være med til at sætte en anden stemning og få folk godt igennem nogle svære forløb. Det der store collage, det der store maleri, eller det der tæppefald, det kunne jo ligesom fortsætte ned i ambulatoriegangen. Fordi der er der jo så også et rum, hvor der er opstillet sofaer, og hvor dagpatienter kommer ind og sidder og venter på at komme ind til behandling. Så det vil være oplagt, at der også kom kunst ned i den lange gang. Så på den måde så er ideen sådan set, at de der tæpper hænger helt op fra lyset og falder ned over hinanden og falder ned gennem etagen og ligesom slutter ned i ambulatoriegangen, hvor de slutter sådan nogle tæpper, der falder ned over hinanden. Og er den fint, den sarte rosa der, den ja. Lyserøde i den sarte gule, var?
Ja. Men det er fedt, du også sådan selv føler, at du udvikler. Ja. Altså, når man ja. Det er blevet noget nyt. Jeg synes, det er rigtig godt. Ja. Det er ret flot melering, der kommer i den orange. Ja, det er det nemlig. Fordi de andre er meget mere ensartede farver. Ja. I hvert fald, hvad vi kan se, kan man sige. Men den orange bliver det sådan noget. Lige når præcis. Den er tyk, så bliver den meget mørk orange. Ja. Så har jeg den meget tynd, meget lys orange. Så den har sådan en melering, der står hele tiden. Det er bare så overbevisende. Altså. Det er jeg glad for at høre. Jeg synes, det er vigtigt, at de besøgende og patienterne, brugerne af hospitalet, får lyst til at gå hen og undersøge det her. Og allermest, så synes jeg, det er rigtig dejligt, hvis de får lyst til at kigge op og se det meget flotte lysindfald, der kommer op fra oven. Jeg tror, det vil være godt. Jeg kan godt lide værket. Jeg kan godt lide farvekombinationerne. Det giver varme og en virkelig god stemning. Jeg synes, at det ville være endnu bedre, hvis det var, at det var ikke de tre loftslamper der. Fordi jeg synes, det ville være bedre med lyset fra himlen. Ja. Jeg tænker, det lyser op i et ellers lidt kedeligt rum. Man bliver jo altid glad af at se nogle farver. Så det tror jeg sagtens kunne hjælpe på humøret hos nogen. Farverne betyder rigtig meget i hverdagen. Man kommer gående her i denne her hal eller i ambulatorietagen, som godt kan være lidt grå og anonym. Men farverne lyser op og giver en mulighed for, at man kan orientere sig og finde ud af, hvor på hospitalet man befinder sig. Udover det, så bliver man jo glad og i godt humør af at se de flotte farver på væggen. For mig, der vil det helt klart hjælpe på mit humør. Jeg er lidt deprimeret over at være herude. Så tænker jeg, at det giver det der sanseindtryk. Det giver noget til hjernen. Jeg tror, at kunst kan være med til at helbrede. Det kan det måske ikke i sig selv. Men jeg tror helt klart, at kunst kan være med til at bidrage til en oplevelse på et hospital, som gør det meget bedre at være her, ligegyldigt om man har en enkelt dag, eller om man har et længere indlæggelsesforløb. Og jeg tror egentlig også rigtig meget på, at kunsten godt kunne fylde endnu mere på hospitalerne. Lige nu står vi i en opgang i sådan et fællesrum, men jeg vil gerne se det i virkeligheden være tættere inde i afdelingerne, være inde på stuerne, hvor jeg tror, at det kan bidrage rigtig godt til at give et godt totalmiljø, så man har andet at se på end bare hvide vægge og hospitalssenge. Vi har brug for at bruge vores sanser, og vi har brug for at få tankerne væk fra sygdommen, og vi har brug for at få et brud, altså simpelthen et nyt syn, en pause, kan man sige, i vores tanker. Det har alle, men det har specielt syge mennesker. Og jeg tror faktisk, at vi bruger det alt for lidt. Altså, den viden, der egentlig eksisterer omkring, hvad der gør folk raske, og hvad der stimulerer os, hvad der stimulerer vores sanser, hvordan vi har det, hvordan vi lever med hinanden, så vil man gøre det meget, meget mere.